Alle snakker om dem konstant, elbilerne. Og faktisk er det fede ved 2020, et år, som der ikke har været særlig meget fedt ved, men det er, at nu er de her rent faktisk, og udvalget er rent faktisk stort, at det er værd at lave en stor test på elbiler, hvor det ikke kun er dyre tyske premium SUV'er, som det var sidste år, da vi lavede stor test på elbiler, men nu er det muligt for en almindelig lønmodtager at få sig en elbil i carporten. Jeg har udvalgt de fire mest oplagte til under 400.000. Der er selvfølgelig Tesla Model 3, fordi, hey, den er bare fed. Så er der den her, Honda E, fordi den er, som en 13-årig søn ville sige, den er ordentligt cute. Og så er der Opel Corsa herovre, som dybest set repræsenterer Peugeot 208 og 2008. Og så er der ID.3'eren dernede, som faktisk har potentiale til at blive den næste ægte folkevogn fra Volkswagen. Det, der sker nu, er, at jeg tager dem i den rækkefølge, jeg vil vælge dem, men omvendt, så jeg tager den, jeg vil vælge mindst af dem. Kør en tur, fortæl lidt om, hvorfor at den så er på fjerdepladsen. Og så til sidst, så ved du selvfølgelig, hvilken en jeg foretrækker, men så er der tænkt mig lige at spørge Andreas, der står herovre og laver video, og Christian og Bertel, der står her og skutter sig, hvilke de vil vælge. Og så kører jeg en samlet vinder af Danmarks bedste elbil til under 400.000 kroner. Ja, og jeg ved det godt. Inden vi går i gang, så sidder der nogen derude, der siger, hvor er Nissan Leaf, hvor er Renault Zoe, og hvor er de koreanske elbiler, og hvor er MG? Zoe, Leaf og MG, de er ikke med, fordi de er ganske simpelt så gode som de fire biler her. Man kan sige, at de koreanske elbiler, e-Niro, Ioniq og Kona Electric, er faktisk ret fine elbiler, og de er markant bedre end MG'en, Leaf'en og Zoe'en, men de ikke, jeg synes ikke, de er så gode som det her felt. Så derfor er det de fire her, der skal kæmpe om titlen. Jeg elsker den her lyd, den her bil, siger den starter. Men ja, det smerter mig på mange måder, når at starte med at køre i Honda'en, for det betyder, at Honda'en er den af de fire biler, jeg personligt mindst vil have. Og det smerter mig, fordi jeg faktisk knus elsker den her bil, som I helt seriøst knus elsker. Jeg synes, den er så charmerende. Den er så fedt designet. Brugerfladen er så fed. Jeg elsker rigtig meget ved den, men dens minuserne er simpelthen for store til, at jeg seriøst kan anbefale nogen at bløde 300.000 for den her bil. Fordi det er den, du vil vælge. Du vil ikke have den med den lille motorgade. Du skal have den med 150 hestekræfter. Og så koster den 299.000. Og det er de gamle travere. Det er batteri størrelse. At det vil sige rækkevidde. Og så er det ladetiden, der bare ender med at handicappe den her bil, fordi den har stået og ladet i nat. Og den skulle stå hele natten og lade, fordi den kan ikke lade hurtigere end med lige omkring 3 kW på en hjemmelader. En wallbox hjemme i dit eget hus, 3 kW. Det betyder, at du får omkring 18-20 km ekstra rækkevidde hældt på din bil i timen. Det er absurd langsomt. Alle de andre lader hurtigere end den her. Og så er der det lille batteri på 35 kilowatt-timer. Og da jeg kom ud i morges, og bilen var fuldt opladet, 99 kilometer, 99% var den, den var 100% opladet, ikke? Der sagde den 117 kilometer. På en fuld opladning. Og nu siger den 97% tilbage i batteriet, og den siger en forventet rækkevidde på 106 km. Det er simpelthen for lidt, og det er faktisk også, jeg har anbefalet den, som hvis du bor i byen eller bor i Birkerød og skal køre til København, så du kun har 20 km hver vej på arbejde, så kan du godt købe en Honda E. Ja, det kan du også godt, men alligevel, så vil du opleve, at når du har kørt på arbejde og kommet hjem fra arbejde, så er der kun 50 km tilbage på dit batteri. Og hvis du kun har 50 km tilbage, og din mor er blevet syg, eller et eller andet, der sker, så du skal bruge din bil med det samme, så kan den ikke nå at lade særlig hurtigt ude i din carport eller din wallbox, og det kommer til at tage, at du kan, og du kan ikke køre mere end 40-50 km højst for sådan løbet tør for strøm. Det er bare for lidt, Honda. Og det er rigtig, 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 rigtig ærgerligt, at den er handicappet. Det er fordi resten af pakken er freaking awesome. Der er hele designet, som jeg bare er solgt til. Ja, jer der følger med på kanalen ved, at jeg er en hund for et godt bildesign. Og det her, det er et af 2020's aller fedeste
designs. Og der er ingen tvivl om, da jeg testkørte den med Anders Berner for snart et år siden i Spanien, der var jeg helt op at flyve over den, men jeg havde lige den der med, men lad os lige vente og se, hvad der sker med den der rækkevidde, når jeg kommer hjem, fordi den teoretiske rækkevidde er jo 220 km, men den realistiske rækkevidde er jammerlig i Danmark og dansk vejrlig, og det er simpelthen så ærgerligt, for den kører også virkelig, virkelig godt. Her er der nogle fede kurver, og den ligger bare, den er bagelstrukken, og du kan mærke, den skubber dig hurtigt ud af kurven, og den er bare, den er fed, og i byen, der har de der forhjul, der kan dreje absurd meget, så du kan vende rundt og gøre, du kan parkere den, du kan, det er så ærgerligt, at bilen, det er så fantastisk suveræn en pakke, men ladehastighed og rækkevidde gør bare, at den er, den kan fungere som bil nummer to, men det er stadigvæk, det er simpelthen for småt, og det er også for småt til, at når du kommer om et par år, om 4-5 år, og gerne vil sælge den her bil, ikke? Der er min påstand, at elbilsmarkedet vil bevæge sig så meget frem på batteriteknologi og ladeteknologi, at den her bil vil bare være, den ser super fed, jeg vil godt til mig at købe den, men hvad siger du? Har den en dampmaskine, så jeg skal ud og have kul og vand installeret derhjemme, før jeg overhovedet kan bruge den, agtig, der vil det bare være så forældet med den ladehastighed, den præsterer, og den rækkevidde, den præsterer. At jeg tror ikke, at det vil være en bil, som brugtvognsmarkedet er helt syg for at få fingrene i. Det er simpelthen for ærgerligt. Men det skal ikke forhindre os lige at kigge på resten af bilen. Så nu vil jeg demonstrere nogle af de ting, der gør, at jeg faktisk er helt vild med bilen alligevel, selvom den bliver fjerdevalget her. For det første er der den her kabine, ikke? Du har de her sidespejl, som det der kamera dernede, og jeg, der er faste seer på kanalen, vil vide, at så det har jeg præsteret at køre i. Det var ikke mit proudest moment som motorjournalist, men det sidder altså derude med et lille kamera og giver et rigtig, rigtig fint vidvinkelsbillede af, hvad der foregår ved siden af bilen. Det fungerer her markant bedre end i Audi e-tron, som også kører med det. Så har du her dit speedometer arrangement, og du har en masse funktionaliteter på rattet. Altså den her bil er jo i virkeligheden super, super, super high-tech og har meget, meget, altså mange flere funktionaliteter end rigtig mange andre tilsvarende biler. Så har du de her to store skærme, hvor vi her kan, siger vi egentlig godt, bare have det, der er derovre, derovre, eller have det tilbage igen. Og så har den en masse sjove, så har den hernede, har den de her stik, der er både, altså, rigtig stik og power outlet og HDMI. Du kan faktisk, mens du sidder og venter på, at den lader, og det kommer du til, fordi den lader så jammelt langsomt, så kan du have din PlayStation med, og så kan du sidde og spille og smide skærmen op på de skærme her. Det er meget fedt. Så har sådan nogle sjove gimmicks, ikke, her. Når du sidder og venter på, at du lader, så kan du fodre fisk. Her, se. Spis min mad. Ja, nu fik den virkelig den store, der skulle også lov til at have noget. Så. Ja, sådan der. Det er meget sjovt, men ja, det er en gang, hvad det er. Nå, bagsædeplads. Lad os lige trykke parkering her. Yes. Her, bagdøren. Bum. Bagsædet er den her bænk. Og bagsædepladsen er faktisk rigtig fin. For det første åbner døren rigtig, rigtig meget op. Og bagsædepladsen er, synes jeg, fornem for en bil den her størrelse. Ikke? Jeg har anstændig med plads her, og egentlig også anstændig med plads her. Ikke? Så er der loftspots. Jeg hader loftspots, men det er det nu engang valgt at bygge ind i bilen. Rigtig fin bænksæde, og materialerne her er super lækre. Her jeg kan justere lysstyrken på de her knapper. For helvede, Honda. Hvorfor ikke bare givet os dem her med et ordentligt batteri og en ordentlig ladehastighed? Så havde det her været min vinder. Jeg er vild med alt med den bil her. Bagagerum er okay, uden at være overvældende prangende. Det der er ved det er jo, at den her bil, den er bagstrukken, så motoren ligger hernede under, så du kan ikke lave et større bagagerum, end den har. Men altså, der er ikke nogen læssehøjder. Du kan lige køre to kasser øl ind. Og så er det det. Men igen, det er heller ikke en bil, du køber på ferie i, vel? Så, Men prøv at se designdetaljerne. De der baglygter, det er da super nuttet, charmerende. Jeg forfra. Jeg elsker den her bils design. Så prøv lige at se, hvor fed den er. De her forlygter, de er jo altså helt, helt fænomenale. Jeg elsker bilen. Jeg elsker den. Og så
lige min pointe med det der hjul, der kan dreje helt vildt meget. For prøv lige at se, hvis jeg kører det her ret helt i kælderen. Prøv lige at se engang. Dens venderadius er absurd lille, så det er den perfekte bybil. Og så er der noget, jeg har tænkt på med lige præcis den her model. Jeg ved ikke, men kan I se farven her? Den har sådan en Clint Eastwood gullig farve i ruden. Ekstra godt til nattekørsel. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor den har det. Det synes jeg altså ikke, den anden testbil, jeg havde. Men altså... Ja, Honda. Jeg elsker jeres bil. Men de har bare truffet nogle valg, som jeg synes, der er forkerte. Og til 299.000, der er det bare ikke godt nok. Så, Honda, hvis I ser med, så skal I være søde og ringe til Panasonic, som dem, der har leveret batterierne, og sige, hey, vi vil faktisk godt have et batteri, der er på 60 kWh. Timer i stedet for de 35, men som ikke fylder mere end det batteri, der sidder i bilen allerede. Og så kan vi godt tænke os det på en måde, så vi rent faktisk kan lade den med højere hastighed, det vil sige mere end de 50 kW hurtigladning, og mere end de 3,2 kW hjemmeladning. Hvis I lige får løst det til faceliftet, så vil den her bil faktisk skøjte inden om de andre. Og så vil det her have været min ultimative favorit elbil lige nu. Men drawbacksene er simpelthen for store. Jeg ved godt, det her, ikke også? Det er mit job, men i dag der finder jeg mit job mega svært, for jeg synes, det er så svært at vælge mellem de resterende tre biler i feltet. For det var let nok at sparke Hondaen ud, men nu sidder jeg, som I nok godt kan fornemme, i Volkswagen ID3. Det vil sige, det er den bil, der i min optik kommer på tredjepladsen i denne her kvartet. Og jeg var faktisk allerede inde og sidde ind i de andre biler, da jeg så tænkte, nej, jeg går over i den her. Og det er ikke fordi, der er noget, det jeg prøver at sige er bare, at det her det er faktisk også en rigtig, rigtig, rigtig fin, rigtig fin elbil. Den kører godt, den kører underholdende, den er snap, 204 hestekræfter, den har batteri på 58 kWh, og så kan den fås lige om lidt i en mindre udgave med 45 kWh, og en større udgave med 75-77 kWh. Og det kan jeg godt lide, det der med, at Volkswagen giver os valget mellem, hvor meget rækkevidde tror du har brug for, og så kan du vælge flere forskellige batteristørrelser. Det er noget af det, jeg virkelig, virkelig savner i Hondaen. Så på den måde er ID3 i mål. Der er masser af plads i den. Den kører som sagt, den kører faktisk sjov. Der er super meget godt at sige om ID3. Men jo, så lader den hurtigt. Vi havde jo ladetest i går på, hvor meget de kunne lade på en time. Og der lå den her tæt på de 11 kWh, man kunne håbe, den kunne hælde på. Så det er altså 60 km, du kan hælde på en wallbox derhjemme og på en time. Og det kan du bruge til noget. Så kan du komme hjem fra arbejde og lige sætte den til at lade en time. Og så kan du stadigvæk nå en lille, altså en fornuftig tur rækkevidde. Så det fungerer rigtig godt. Den kan lade med op til 100 kW. På en hurtiglader, det vil sige, du kan dybest set lade den her bil 80% op på 20-25-30 minutter, afhængig af hvordan det lige, hvor meget hul der er igennem. Det fungerer alt sammen rigtig fint. Så er der prisen. 330.000 her i 2020 for en 58 kWh. Det er 30 mere end en Honda, men du får en bil, som er større, har markant længere rækkevidde og kan markant være. Den har også baghjulstræk, den her. Og det gør, jeg synes faktisk, den kører. Sådan den kører fedt. Nu kommer vi igen til den her lille friske svingkombination. Og altså, der ligger lidt bagage bag, som skal komme og køre. Den kører underholdende. Den er faktisk, den her bil, synes jeg personligt, er sjovere end en almindelig benzinmotoriseret Volkswagen Golf. Så, hey, der er meget, der virker. Så hvorfor skal den her bil lide lidt tårt og være nummer 3? Det er fordi de to andre er bedre, og ikke fordi den her den er dårligere. Designet er egentlig meget lækkert, og der er mange små fede detaljer, den lysstriben, der kører herinde. Og det er meget simpelt og meget intuitivt, og i virkeligheden rimelig brugervenligt. Men den har nogle af de ting, som jeg ikke rigtig bryder mig om heller i en
en Golf. For eksempel så er der pianolak. Der er pianolak over det hele her. Der er pianolak her. Der er pianolak her. Der er pianolak over det hele. Og vi har snakket om det før, Folkeåen. Pianolak, det hører hjemme på et piano. Eller i en bil i Renault. Det hører altså ikke hjemme i en bil til over 300.000. I min optik. I hvert fald ikke i det her meget, meget gavmilde brug. Skærmen her, den er tittet lidt mere om mod føreren, end den er i den nye Golf. Og jeg synes egentlig, at du kan gå ind rimelig simpelt i de forskellige funktionaliteter. Her lynhurtigt ind og slå lane keeping fra. Fordi ellers så river den i rattet hele tiden. Tilbage her. Jeg synes egentlig, at alt det her fungerer meget godt, men der er noget med plastkvaliteterne hernede. En bil til 330.000. Jeg ved ikke. Og så er det også, altså det er minimalistisk grænsen til det, næsten selvudslættende. Men på rækkevidde, jeg lavede hesten for god rækkevidden, den kører altså de der, den er opgivet til lidt over 400, ikke? Det kommer nok ikke til, men du kører rask væk 370 km på en opladning. Så det dur. I forhold til, altså sæderne, jeg synes faktisk, at sæderne er lidt korte, hvis jeg ser mit, pakken her, så jeg kan flytte det. Det er også en meget sjov detalje, ikke? Playtimer på speederen for at køre, og pausetimer på bremsen for at bremse. Og hvem sagde, at tyskerne ikke havde humor? Lille smule humor. Men sæde her, jeg synes ikke, det støt. Altså, jeg synes, puden her, jeg har ikke verdens længste ben, men puden her, den kunne altså godt have været lidt længere. Jeg kunne godt have tænkt mig, jeg tror, at langturskomforten kunne jeg godt have tænkt mig, at man lige havde arbejdet en lille smule ved. Lad os kigge på bagsæden. Altså, herinde er der kongeligt med plads til knæene, fin med plads, hovedhøjden. Det her bagsæde, det er sådan et sted, hvor man sagtens kan sidde som en voksen, også på lange ture. Men Volkswagen har igen denne her udfordring, som jeg talte om lige før, nemlig hernede. Altså for det første, så hviler mit lår ikke på sædet, og sædet er ikke så langt igen. Så selvom den her bil i princippet er lige så stor som en Volkswagen Passat, så er faktum bare, at sædekomforten på bagsædet er ikke som i en Volkswagen Passat, desværre. Men jeg synes egentlig, at man der er mere plads end i Honda'en. Og det her selvfølgelig også en bil, der er en halv klasse større. Bagagerummet, det er faktisk dejligt stort og regulært. Igen, det er højt som i Honda'en, men det er fordi, der hernede gemmer sig. Ja, faktisk et rum mere, så du kan godt, hvis du sådan her plade ud, så har du faktisk endnu mere plads. Men nede under her, der ligger elmotoren på den her bil. Den er også bagelstrukken. Og det er lidt sjovt, ikke? Ud af de fire biler, der er med i stortesten her, der er faktisk tre af dem, der er bagelstrukne. Og det er ikke sportsrum, vi snakker om. Men det er igen for at få den der store, eller lille, bliver det så, venderadius. Den fordel, der gør ved, at du kan dreje hjulene helt i bund. Hvis vi tæller design, det er jo subjektivt med det design. Jeg synes faktisk, den her bil ser meget fed. Jeg kan godt lide, at Volkswagen tør noget, for det er ikke et bilmærke, der er nødvendigvis er kendt for at lave særlig meget visuel spral. Men den her bil, den ser faktisk meget godt ud. Det er Golfens funky, tjekkede fætter, som bare har det strammere jakkesæt, lidt spidser og sko. Bare sådan noget, som den kører på de der gigantiske fælge, som egentlig ikke ødelægger køreoplevelsen så meget. Jo, man kan godt mærke, at den er lidt mere, den er lidt hårdere, når du kører over de store bump, end en Honda'en for eksempel er. Men visuelt er det fedt med en folkevogn, der ved noget. Så, kære Volkswagen, det bliver til en tredjeplads på ID.3. Den får plusser for at være velkørende og for at være virkelig som elbil betragtet på ladehastighed og rækkevidde og alle den slags ting. For den plusser i bogen og på plusser på, at man har et stort udvalg af batterityper. For mange plusser, men det får minuser for lidt underlige, lidt nære. Der er lidt for meget pianoplads, lidt for meget nære i plastik, lidt for meget utryghed omkring software-delen. Der er simpelthen for mange opdateringer og for meget, der først er klar i 2021. Og sådan noget, når vi taler om materialekvaliteter. Sådan noget med, at du kan se metal i kabinen i en Volkswagen til plus 300.000 kroner. Er ikke som i gamle dage, hvor Volkswagen bare var klasseledende blandt de der almindelige mainstream bilproducenter, når det handlede om at skrue kabinen sammen, som bare var uangribelig. Og så er der også lidt det med den, at det er meget en tech-bil, ikke? Jeg kan godt frygte lidt, at den der meget sådan traditionelle Volkswagen-køber måske bliver en anelse skræmt over, at den er så
Der er overhovedet ikke nogen knapper i kabinen. Alt sammen foregår på den der trykfølsomme skærm osv. Jeg havde lidt troet, når Volkswagen stemplede ind, at de ville lave en mere alfavnende elbil, som ligesom sigtede efter den funktionelle laveste fællesnævner, forstået på den måde, at så kan alle ligesom være med. Den her, den er ret avanceret og kan godt skræmme nogen, tror jeg. Men det kan jeg også godt, det kan jeg egentlig også godt give Volkswagen nogle plusser i bogen for, fordi var det også bare fedt, I ikke er tørvetriller, nederen og defensiv, men I rent faktisk laver en bil, som ser funky ud og som kører funky, har en funky brugerflade. Og hvor er det fedt, Volkswagen, at I i virkeligheden bare er blevet lidt funky. Det skal I have point for. Så blev det Opel e-Corsas tur. I kan nok godt regne ud, når jeg havde allerede sat mig i en anden bil for at gå ud af den igen og sætte mig over i det 3'eren, så var det fordi, jeg egentlig havde den her e-Corsa også som min nummer 3 eller nummer 2. e-Corsa og ID3 ligger super tæt på hinanden i det her firkløver, når jeg skal vælge, hvilken bil der var nummer 2 og hvilken bil der var nummer 3. De ligger ikke nødvendigvis tæt på hinanden som biler, for der er lige en stor prisforskel, men det der gør, at jeg ender med at have e-Corsaen på andenpladsen, er, den koster altså kun 240.000. Og der er nogen, der vil sige 240.000 kroner for en Opel Corsa. Hvis du ser det på den måde, så kan det selvfølgelig godt virke dyrt. Men det du skal se er, at du får en elbil til 240.000 kroner. Og du får en elbil, der bare spiller. Du får en elbil med et batteri på 50 kWh. Det giver bilen en teoretisk rækkevidde på 340 km og en realistisk rækkevidde på omkring 300 km. Og det er bare nok til, at du kan bruge den i alle situationer. Du kan faktisk bruge den her bil som bil nummer 1. Så er der ladehastigheden, og det er det samme som med ID3'en. Det er omkring 60-65 km reel rækkevidde, du hælder på den på en time. Så det fungerer. Opels valg af batteristørrelse er bare, synes jeg, det rette kompromis mellem rækkevidde og vægt. For du kan godt have puttet større batteri, men så havde vægten måske blevet for meget, og den ekstra rækkevidde får du ikke så meget glæde af. Der er ikke særlig mange af os, der har brug for at køre mere end 300 km på en dag. Det fungerer rigtig fint. 136 hestekræfter lyder måske ikke alverden, men den har 320 Nm, det vil sige, at den har den fra 0 omdrejninger. Det vil sige, at den her bil, den river altså ved, og det er den hurtigste Opel Corsa siden GSI og OPC-modellerne blev sendt på pension for snart mange, mange år siden. 0-100 er på papiret klaret på 8,1. Jeg har set ret mange på nettet, der har målt dem til faktisk at gøre det på 7,8 sekunder fra 0-100. Og man kan se, altså, den er hurtig. Nu skal jeg lige have den i sport mode. Den er ret hurtig. Og den er forestrukken, fordi den her bil, den er dybest set lagt ud som den almindelige Corsa, men forbrændingsdrivlinjen er bare erstattet af en elektrisk drivlinje. Men den er faktisk mere velkørende end den almindelige Corsa. Det er som om de ekstra par 100 kilo, den vejer i forhold til en almindelig Corsa, det har gjort den godt. Det har så også betydet, at man har arbejdet lidt med undervognen. Det kan også være, at det er ekstra arbejde med undervognen, som ingeniøren har lagt i det, som gør det godt. Den kører godt, og den kører forudsigeligt, så der spiller den også bare. I virkeligheden er det, jeg godt kan lide den Opel Corsa, er, at den gør ikke noget forkert. Den leverer en formfuldendt pakke, og man kan sige, okay, designet er måske en lille smule kedelig, og lad os da bare være ærlige, Opel er jo ejet af PSA-gruppen, så en Opel elektrisk Opel Corsa og en elektrisk Peugeot 208 er dybest set identiske biler. Den her bil, den er Honda E's diametrale modsætning. Det er et helt almindeligt analogt sidespejl. Almindelige drejeknapper til at indstille lyset, så er der stilke til blinklys. Alt er bare sådan, det plejer at være. Her har du din ratvarme og din fartpilot, og herover har du til at styre radioen. Digitalt speedometer, relativt simpelt opbygget. Og herover har du din skærm, hvor du kan vælge, om du vil have noget med lyden, noget med navigationen. Her kan du se noget om, hvordan bilen har gjort sådan elektrisk. Her har du så din Apple CarPlay og noget mere omkring bilen. Og lad os lige se her, når vi er i gang. Ja, den er blevet kørt frisk her til morgen, ikke? Men altså, jeg har formået at køre den, hvor den ikke bruger meget mere end de der 15-16 kWh på 100 km. Og det er den grad godkendt. Men så her er det jo, den adskiller sig fra Peugeot. Kan I se, hvad det her er? Det er drejeknapper til at stille min temperatur med fuldstændig straight up gammeldags drejeknapper. Ved I hvad? Det kan jeg godt lide.
Men det er ikke sådan, at den her bil er old school og altmodig, fordi at lige nedenunder her, der har du selvfølgelig trådløs opladning til din telefon. Her er også dejligt. På et enkelt trykker en knap, så har du valgt din lanekeeper fra, som jeg personligt hader. With a vengeance. Men den er dejlig lige til. Det er selvfølgelig automatgear, fordi hey, din elbil har du altid. Her har du din drive modes vælger. Den er bare... Det er sådan en... Det her, det er bare en bil. Det er først og fremmest en bil, og dernæst en elbil. Hvor det, der til, det de trænde biler har til fælles, det er, at de er først og fremmest elbiler, og lidt funky og lidt skæve og lidt anderledes. Og det synes jeg faktisk... Det synes jeg faktisk et eller andet sted kan noget. Lad os lige se på dens praktiske dyder bagi. Ja, her bliver vi en anelse mere presset, ikke? Fordi jeg kan godt være her, men det er kun just. Og det samme heroppe, jeg kan være her, men det er kun lige. Men jeg sidder egentlig udmærket, og faktisk så de her bagsæder her, selvom den her bil er markant mindre end ID3'en for eksempel, så støtter de faktisk lige så godt og lige så lange som i ID3'en her foran. Og forsæderne er faktisk bedre. Og så er der det der med materialekvaliteterne i kabinen, som jeg svinede i det træen til, for at sige, hey Henrik, her er der også en lille smule pianolagt. Ja, men der er overhovedet ikke lige så meget. Og de her materialer er mindst lige så gode som i det træen. Og så husk lige på, fraprisen på den her bil, den er altså 240.000, hvor i det træen koster 330.000 for den der 58 kWh udgave, vi tester. Så kommer den her faktisk bedre omkring det og bedre i mål. Så er der bagagerummet. Der ligger lige en mormorlader nede. Det er ret stort og igen ret konventionelt, fordi det som Corsa har, det er ligesom på 208'eren, det er jo at batteriet ligger under bagsædet og ligger nede i bunden, så der er faktisk ikke rigtig... Det er lidt mindre end en almindelig Opel Corsa, men det er ikke meget. Jeg kan se, det er dejligt brugbart. Og så er designet, ja, den er måske ikke lige så funky som en Peugeot 208 er, at jeg synes faktisk, den ser meget godt ud, den her bil. Og så er det det der med, at den ikke skriger med, hey, jeg er en elbil. Nej, det her er bare en Opel Corsa. Og så har den tilfældigvis det her lille logo her, som viser, at det er en elbil. Det er dog et latterligt logo, fordi det ser lidt ud som om, at elbiler er nej tak med den der streg ind over her. Det kunne man måske godt lige have arbejdet lidt med nede i Rüsselsheim. Lige givet grafen lidt mere tid. Men altså, det er en køn lille vogn. Det synes jeg. Og jeg ved godt, den har fået lidt gas her med udstyr. Den her bil, den står i 280.000, fordi den er en højere udstyrsversion, og der er tofarvet lakering med sort tag osv. Men jeg synes faktisk, den gør det rigtig, rigtig fint. Den elektriske Opel Corsa er langt fra lige så sexet som Honda e og Volkswagen ID3. Men den har ingen åbenlyse svagheder. Den er markant billigere, den lader hurtigt, har en rigtig fornuftig rækkevidde. Den her bil, den fungerer bare rigtig, rigtig, rigtig godt som elbil. Og det bliver nødt til at honorere, på trods af, at jeg er typen, som konsekvent skriger på, giv mig noget anderledes, giv mig noget funky, og jeg har lige hyldet i det træn for faktisk at være noget så usædvanligt som en funky Volkswagen. Og Henrik, det synes en anelse fantasiløst, at du også i 2020 har testet Model 3 som den bedste elbil. Ovenikøbet nu her i et felt, hvor den slås med biler, der er markant billigere, hvor sidste år var det de store SUV'er, den var op at slås imod. Men helt ærligt, 380.000 kroner, og så har du bare en bil, som på prestigeværdi, og lad os bare være ærlige, der skal nok være nogen derude, der ikke giver mig ret, men faktum er, at Tesla efterhånden hapser både Audi, BMW og Mercedes i haserne i forhold til brand og imageværdi. Hvis du kommer kørende i en Model 3, så vender det flere hoveder blandt de... Altså hos min søn på 13 for eksempel, han synes, at Tesla er mindst lige så fed som en BMW 3-serie. Så det må man give Tesla på brandværdi. Der er de altså betragtet som premiummærke. Og for 380.000 kroner, der får du en bil med mere, og det er basismodellen, vi har nu. Den er godt kun bagstræk, men den har stadig en rækkevidde på teoretisk 420, realistisk 380 km på en opladning. Den kører fra 0 til 100 på under 6 sekunder, for den her bil har altså stadig mere end 300 hestekræfter. Så du har en bil, der både er performance, du har den lader hurtigt, den der lader allerhurtigt, den eneste, som kommer op på 11 kWh på en time i hjemmeladeren. Den lader hurtigt, og hvis du hurtigt lader den på deres egne superchargers, så kan du jo hælde
altså 100 km strøm på den på 10 minutter eller sådan noget. Den her bil, ikke? Den er fed. Og jeg falder lidt for det der funkiness. Nu sad jeg godt nok lige og roste Corsa'en for bare at være en helt almindelig bil, som tilfældigvis har en elektrisk drivlinje. Og det er den her, ikke? Og hvis man synes, at alt sammen skal betjenes fra skærmen, det er for meget, så kommer det ikke til at fungere for dig med sådan en Tesla. Selv handskerummet skal man åbne via den trykfølsomme skærm. Og det bliver måske lidt overdrevet, men Tesla kender deres målgruppe, og der er en grund til, at Tesla har den her following og det her Teslaology stemning omkring sig. Det er fordi, de laver biler, der caterer lige til deres målgruppe, lige til de der Apple iPhone-ejere, som bare vil have det nyeste og opdateringer. Og den, det er også sådan, det er en lidt anderledes brugeroplevelse, fordi man godt... Det er baby. Det er simpelthen det, man kan lave, når man sidder og venter på at lade op i sin Tesla. Og det er et godt spil. Og der er også en masse af sådan nogle 70'er og 80'er, sådan noget Space Invaders-agtigt. Wow, det gik rivende galt der. Der er alt muligt, men det er racerspillet her, det er altså det bedste. Beach Buggy 2, det funker. Jeg ved ikke, man kan få flamme i det. Jamen det er typisk Tesla der, fordi de har også noget med, hvor man kan sætte en pruttepude til og sådan noget. Altså. Det er mine børn helt vilde med. De er færdige at grine, når vi prutter og blinker. Så fordi man kan godt sige, hey, der er super langt til den nærmeste Tesla-forhandler. Der ligger jo faktisk kun et par stykker i Danmark. Men de kommer ud og servicerer bilerne, hvor du bor, hvis der skal laves noget. Og mange af de opdateringer, der kommer, de kommer over nettet. Så vågner du op om morgenen, så pludselig har du fået 5 hestekræfter mere, eller pludselig har du fået en selvkørende funktionalitet mere, eller hvad ved jeg. Det er en anderledes måde at være bilproducent på, men det fungerer altså ret fedt. Og Tesla Model 3 er den første, synes jeg, af Tesla-modellerne, som rent faktisk er en fed bil, isoleret betragtet, uden alle mulige åbenlyse drawbacks. Jeg vil så sige, selvom det er den hurtigste i feltet, er det altså ikke den skarpeste i en hurtig S-kurve. Og det lyder måske mærkeligt, men den bliver en anelse levende, når du presser den igennem de her kurver her, hvor jeg faktisk synes, at selvom der er flest hestekraft, så synes jeg faktisk både i E3'en, Honda E og Opel Corsa, føles mere sikker på benene. Den her, den har sådan lidt den klassiske amerikanske ting, hvor den kan ikke rigtig finde ud af, om den skal være en komfortabel cruiser, eller den skal være en performancebil. Så ligger den sådan et underligt sted midt imellem, hvor den godt kan være en lille smule hård at køre på. Altså føles, når man kører over, altså når man kører her, føles undervognen lidt hård i det, men den er ikke specielt skarp i en hurtig kurve. Der føler man faktisk, at den er sådan lidt usikker på benene. Men det er jo ikke en performancebil. Den er hurtig, og det er kun fordi, den har mere end 300 hestekræfter, man begynder at sammenligne med andre biler, der har mere end 300 hestekræfter. Og det skal man i virkeligheden. Det skal man ikke rigtig gøre. Men prøv at se her. Det er super stilrent. Super lækkert her. Blæsedyserne, som bare den her lange stribe op bagved rattet, hvor du har de her to små knapper, der kan betjene forskellige ting afhængig af, hvad du vælger, de skal betjene. Så har du alt sammen. Alt det, du kører fra den store centrale skærm her. Det er det, nogle folk vil ikke kunne lide, nogle folk godt kunne lide det. Men det er sådan lidt sjovt, for eksempel, at hvis man skal have åbnet sit handskerum, så foregår det på en. Altså, der kunne man så godt lide en knap. Men det er meget. Så længe der stadig står en batteri, så kan du alt, og hvis batteriet løber tør, så kan du ingenting. Men jeg synes, den er lækkert indrettet. Dejlig stilren. Jeg kunne godt have tænkt mig noget trådløs opladning, og så er der det her piano langs, som Volkswagen også skal lade være med. Det skal de sådan set også lade være med her. Men det er meget, meget stilrent. Det hele. Det er også en elektrisk, når man åbner døren. Altså, bagsædepladsen er gavmild. Nu kan jeg se, Bertel har spændt sit kamera fast her, så jeg går lige over på den anden side. Vi kan lige tage bagagerummet på vejen. Det er jo en klassisk sedan. Det er et rummeligt bagagerum, der er masser af plads af, men du kan ikke ligge sæderne ned, som du kan i andre, så du kan ikke på samme måde pakke den her bil med flyttekasser eller IKEA-grej fra gulv til loft. Der må man lige acceptere, at... Og så er der selvfølgelig nogle ting, hvor man tænker, det der med bykvaliteten, ikke? Det er ikke meningen på en ny bil, at der skal være vand indenfor. Og det er i øvrigt i begge sider, at der er kondens indenfor på lygterne. Det kunne de godt lige arbejde lidt med. Nå, det var bagsædepladsen, vi kom fra. Der er ret god plads. Det er ligesom, det er faktisk længere tilbage end førersædet, når jeg sidder, som jeg sidder. Og egentlig også udmærket hovedhøjde. Den spiller den her bil. Det gør den altså. Og se, hvor stilren den sidder, når den er slukket. Det er jo lige til en bedre boligreportage, det her. Så ja, derfor har jeg Teslaen
som vinder. Men det er jo ikke ensbetydende med, at det nødvendigvis er vinderen for dig, for jeg er med på, at Teslaen den er ret kompromilløs digital funky med den her store, centrale, placerede skærm. Og det er ikke alle, der vil kunne forlige sig for det. Så man kan sige, blandt de her fire biler, der vil være afhængig af dine behov, kan de alle sammen et eller andet sted godt være vindere. Men du får så meget mere i den her Tesla Model 3, at det for mig bare bliver Danmarks bedste elektriske bil til under 400.000 kroner her i 2020. Det var det. Nu har I hørt min vinder, men lad os lige prøve at høre, hvad de andre to siger, fordi at, selvom jeg selvfølgelig altid har den evige sandhed, så kan der nogle gange være noget at hente i og lige spørge nogle andre til råd også. Ikke? Og så kan det være, at I spørger jer selv, hvor er Honda egentlig henne, og hvor er Bertel henne? Ja, Honda er nem at lade, fordi ellers så kommer Andreas aldrig til København inden igen. Så jeg har fået at vide, hvilke biler Bertel foretrækker den rækkefølge, men nu ved jeg, hvad jeg foretrækker, så vi starter lige med at spørge Christian. Hvis du skulle køre hjem, for det skal være hurtigere, godt, du ikke kan fatte dig i korthed, men prøv en gang. Altså hvis jeg skulle tage en bil her og køre hjem, jeg kører videre, hvis jeg skulle køre en elbil eller alt det her. Ja, Opel Corsa. Og så efter? Jeg har valgt en Opel. Og hvad vil du rangere bagefter den? Så tror jeg nok, jeg ville tage Teslaen. Ja, og så? Og så Volkswagen. Og så Hondaen. Og det er ikke fordi Hondaen, jeg kan rigtig godt lide Hondaen, men det er jo, altså det svarer jo til at en elbil uden batteri nærmest. Jo, altså det dur ikke rigtigt. Men det, den er cute og super fedt design og super fedt ind i. Alting godt ved den. Det er bare det der med at den skulle rækkevidden. Det dur simpelthen ikke. Det er ligesom dengang, da vi var børn, og man havde fjernstyret biler, som var kabelstyret. Kan du huske det? Ja. Man havde kabelstyret biler. Ja. Så når fjernstyret bilen skulle gå efter den, du havde 2 meter, du skulle hilse efter den. Det er helt jammerligt. Det var sådan set ikke dig, der kørte bilen. Nej, det var bilen, der kørte den tur med dig. Præcis. Andreas? Jamen, jeg er ked af at indrømme det, men jeg er faktisk enig med Christian, for en gang skyld. Altså, så du tager Corsa'en? Ja, jeg vil også tage Corsa'en. Nej, jeg vil ikke tage den personligt, men det er altså det oplagte valg her. Ikke? Ja. Altså, den er by far den billigste, og den har en fornuftig rækkevidde. Og det er bare fornuftig rækkevidde. Ja, en gennemført god bil, altså uden tvivl. Den er bare ufaldbar et eller andet sted. Eller, der er ikke nogen åbenlyse fejl. Nej. Den begejstrer ikke, men den har bare, og så er det value for money, ikke? 240.000. Ja. Den fungerer rigtig fint. Og hvad? Men jamen, jeg vil nok, altså hvis jeg skulle tage en bil af dem alle fire her nu, så ville jeg tage Teslaen. Ja. Fordi jeg synes, det er den sjoveste. Jeg synes bare, den er fed. Den fungerer godt. Ja. Og så er det ID3'eren, som sådan set ikke er en dårlig bil. Altså den fungerer godt. Ja. Den er praktisk. Altså i virkeligheden, jeg har jo ikke plads til en hund i model 3'eren. Nå. Og det har jeg jo selv. Og der, så skal man jo have ID3'eren. Ja. Men Honda'en, den har jeg lidt anstrengt med. Altså den er fed, og den kører godt. Men den der rækkebil er jo latterlig. Ja. Altså. Ja, det er absurd. Ikke. Altså, I bliver nødt til at sætte en større batteri. Kom nu. Ja, altså, ja kom præcis. Nu. Faceliftet. Ja. Jamen, altså, så er vi jo faktisk meget på linje. Jeg sagde, at jeg ville køre afsted i Teslaen, men det er fordi, jeg synes, Teslaen er fed. Men jeg havde Corsa'en på andenpladsen, ID3'en på tredjepladsen, og Honda'en på sidstepladsen også. Så er der Bertel, som ikke er her, men er hjemme og lavet Honda'en. Ja. Han havde i virkeligheden Teslaen på førstepladsen, og så havde han Honda'en. Fordi han bare synes, den var så fed. Mm. Jeg prøvede at forklare ham, at det er udueligt, når ikke man kører i. Selvom han nu holder hjemme i indkørslen. Ja, selvom han nu holder hjemme i indkørslen, ikke kan være her og lader den. Og så havde han, hvad hedder det, i det træn, og så havde han Corsa'en på sidste pladsen, fordi han bare synes, den er så dræbende kedelig. Og det er jo... Ja, det er den vel også. Det er sted, Corsa. Ja, præcis. Der er ikke særlig meget sex over den, men, men det er 240.000. Ja. Det er 244. Det er spørgsmålet, hvad det er. Nej, det er 240. Der ligger en sted lige, hvor du tager 239.990. Okay. Men det er, på deres hjemmeside står der 244. Okay, men det er fordi, de faktisk ikke er helt enige med sig selv endnu. Åbenbart ikke. Men den skulle lige være en my billigere end 208'eren. Ja, okay. Men det er jo... Det er uforståeligt, for jeg synes faktisk, at Opel er et... Jeg synes ikke, Peugeot er et federe brand end Opel. Nej. Men det er jo på den grund en diskussion om, hvad der er, du vil have. Ja. Fordi vil du bare have en bil, eller vil du have en statement? Ja. Og så kan man sige, som statement fungerer Opel overhovedet ikke. Nej. Fordi det er ikke noget statement. Der er aldrig nogen, der vil opdage, at du kører elbil. Nej, det er rigtigt. Men hvis du vil have en bil, hvis du vil have en produkt, hvis du vil have de lave serviceomkostninger, hvis du vil have de der USP'er med elbilen, jamen, så er det Corsa'en. Ja. Og der er kun Corsa'en. Ja. Der er ikke noget over, ikke noget ved siden af. Altså, men hvis du vil have image, så kan man sige, det nu går vi altså ved at beskyde os selv, ikke? Det er træt steder at starte, ikke? Det er det virkelig. Det er det. Så man siger, hvis Opel var en af dine gamle klassekammerater, så ville det være ham Duksen, som altid havde lavet sit arbejde og meldte sig frivilligt til at gå ned hen til skolemælken, ikke? Og så nogle folk, vi havde dem godt. Han fik en gang imellem stå på sit hoved ned i toilettet, fordi vi var så træt af ham. Det var ikke, vi havde noget mod ham, det var bare, fordi han fik det. Made us look bad, man. Men det er ham, du gerne vil have til at lave det regnskab. Det er ikke nødvendigvis ham, du gerne vil sidde siden af til kommissionsfesten. Det er nemlig ham. Derfor. Ja, det er nemlig lige præcis. Så lukker vi den der. Det er
det er faktisk i virkeligheden uafgjort mellem Tesla og Corsa, når vi ser på, hvad vi er alle fire mængder. Men det er helt klart de to, der ligesom tager den, men på hver deres måde. Ja. Adios, farvel, og vi ses ved.